Hej til YouTube. I dag der skal jeg vise jer, hvordan man får en mod til sit Minecraft. Jeg har fundet den her mod, som hedder Car Mod. Den er rimelig fed. Jeg har allerede prøvet den før, og den er rigtig nice. Første I skal gøre, det er, at I skal have en mod loader, sådan at I kan få mods på jeres instrument items. Det første I gør, er at I går ind på det her link, som jeg har lagt ned i description, hvor man kommer ind på modloaderen 1.2.5. Ja. Og så vælger man bare, om man vil have downloadet over AdFly, eller om man vil have downloadet direkte. Og jeg downloader bare direkte. Åbn op. Så gemmer vi den. Og så går vi ind på vores Car Mod herinde. Og der har vi, undskyld jeg lige lidt forkølet. Og der kan man se nogle billeder af, hvad man skal bruge til at lave de forskellige ting. Nå, men der trykker jeg i hvert fald bare download. Loading. And den kommer. Download den. Og den er der. Nå, så åbner vi også den op. Okay. Og så går I ind i jeres Minecraft. Options. Den der C user. Oliver app data roaming. Minecraft. Der står selvfølgelig ikke Oliver på jeres computer. Medmindre I hedder Oliver. Sådan her. Så har I alle jeres ting her. Gå ind i bin. Minecraft. Og åbn med venner. Hvis I ikke har venner, tryk på skærmen nu. Nå, så når man er herinde, så har I jo fået, I har fået jeres mine items, og I har deletet meta ind, som I kan se i min anden video. Og hvis I ikke har set den, så kan I trykke på billedet, der kommer nu. Nå, men nu når vi er herinde, så skal vi bare have vores ting. Den der kan vi godt bare lukke ned. Så skal vi have vores Car Mod. Det tager vi lige lægger herover. Og vi skal have vores modloader. Modloaderen tager vi allerførst. Der tager vi bare alle tingene og propper ind. Og OK. Og så kan vi godt lukke den ned. Og så er der den her Car Mod. Den her mod, den er bare, at man bare tager kopier ind og får den ned her. Men der er mange andre mod, hvor man skal lægge med nogle filer ind der, og så skal man tilbage og lægge nogle ind i ud her og lave en mappe, der hedder mods og sådan noget. Og sådan nogle ting. I kan se, at jeg allerede har, nu er Car Mod'en kommet ind her, og det gør den automatisk. Men det er ikke andet, bare at lukke den ned, og done. Og igen. Og sådan der. Og så burde vi gerne bare have den. Så skal vi se, vi kan finde den. Den. Car. Og så er der også energi og wheels. Energy og car. Wheels. Nå, nu tager vi lige car her. Og der skal man bruge kul. Man behøver faktisk kun et stykke kul. Sådan her. Det er at sætte den ned, hoppe ind i den, og så kan du ikke bare køre med det samme. Nu holder jeg W inde. Det eneste man kan, det er at dreje rundt. Det du gør, det er at du trykker C for car, og så putter du kul ind, og så står der dernede, at du får. Nå, men så kan man lave den her lille fede ting, at man kan putte ting ind i, som man så har med, og ellers så kan man bare køre, og det går altså rimelig stærkt. Jeg kan også prøve at se, hvor hurtigt vi kan komme derhen. Altså 10 gange hurtigt, når man løber og hopper samtidig. Det er altså rimelig fedt. Og så skal vi lige stands. Hvis I kan se her. Og så skal vi op igen. Og vi har altså stadig godt se noget. Og bare tage noget. Sådan der. Den er altså rimelig fed. Og den ligner også meget godt en bil.
Og jeg kan se den her lille fede ting. Jeg skal lige ind. Nå, nej, man kan se det hernede fra. Man kan se, der er hul i rattet her, ikke? Så man kan se ud igennem her, hvor man bevæger sig hen. Når man sætter sig ind i, så kan man se stangen. Og man kan ikke bare smadre den ved at sidde og slå på den. Man skal. Det kunne man sgu godt. Der plejer nogle gange bare bort. Den er ikke smadret lige med det samme, men hvis man bruger en diamond, så er den rimelig hurtigt. Nå, men jeg håber I kunne lide videoen, så se nogle af mine andre videoer, og see you later.